Halløj med jer. I dag der tænker jeg, at vi skal kigge på den her lille Friend røgalarm. Sådan en her. Og så skal vi lige kigge på, hvad jeg synes, der er fedt ved den, og hvad jeg synes, der er noget skidt. Som vi kan se her, så er det en forholdsvis lille røgalarm. 40 mm i højden. Og hvis jeg lige kan få skudt et billede ind her, så kan vi lige se, at den faktisk er lavere end den lampe, jeg har på samme værelse. Så på plussiden, så er de søde og nuttede. Virkelig små og virkelig lækre. Stadig ikke lige så små som de her Fibaro, altså højdemæssigt. Men til gengæld så havde jeg jo en masse problemer med de her Fibaro, at de efter cirka 5 år begynder at lave fejlalarmer. Så dem kaster vi lige til side. Og nu er jeg jo så spændt på, om de her de virker bedre. Og vi kan se her ifølge specifikationerne, at den burde kunne køre omkring 3 år på et batteri. Derfor håber jeg også lidt på, at jeg kan få mere end 5 år ud af den her. Hvis vi så lige skal kigge på en af de ting, der er lidt fæsende ved deres markedsføring, så kan vi se heroppe, at der står her, snakker med Homey, snakker med SmartThings og med Google, og så er den selvfølgelig Zigbee-certificeret. Så det vil sige, at den burde køre efter normal Zigbee-standard. Men hvis vi så lige klikker på den her, og kan se, hvordan det ser ud i virkeligheden, så kan vi se her, at den virker med Homey og SmartThings, men med Google, der er den kun via en compatible hub. Og det giver jo fin mening, eftersom at Google som sådan ikke rigtig har, Zigbee Bridge indbygget i deres smart-højttalere. Men jeg synes bare, det er en mærkelig ting så at reklamere med det. Ydermere så, jeg har jo sådan den her inde i Homey nu, og selvom jeg synkroniserer enheder over til Google, kan jeg ikke se den. Derfor synes jeg, det virker som en lidt mærkelig markedsføring, hvis man kun lister 2 ting her på hjemmesiden, som den er kompatibel med, men samtidig siger, at den er kompatibel med Google via kompatible hubs. Fordi er det så kun via SmartThings, eller er det rent faktisk via Alexa, som ikke er listet her, men som er listet på papkassen? Hvis vi lige tager prisen med det samme. Jeg har kigget på den flere steder, men det her ser ud til at være den billigste indtil videre. Så har ProShop den til 328 lige pt, hvilket jeg egentlig synes er ganske okay pris for en smart røgalarm. Men hvis vi lige sammenligner med Hyman her, som også er understøttet af Homey, så er den både billigere og kører Z-Wave, som jeg personligt hellere ville have haft. Og den anden her er Zigbee. Men jeg stod lidt i den situation, at jeg sådan lidt akut skulle bruge en ny røgalarm, da endnu en af de her dejlige lækre Fibaro, det holdt op med at virke inde på min datters værelse. Så derfor skulle jeg bare have en erstatning med det samme, og jeg fik ikke rigtig brugt tid nok på at sætte mig ind i, hvad der var på markedet, der ville være smart. Så derfor endte jeg med den her Friend. Og reelt set så fejler den jo heller ikke noget, og den virker ganske fint. Den har en meget høj tone, og så virker den super stabilt i Homey. Mit største problem er, at jeg jo kører alle mine Zigbee-enheder via Decons, og jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvordan jeg får den her tilføjet til Decons. Så pt. Der er det her den eneste enhed på mit Homey Zigbee-netværk, og alle mine andre enheder er på Decons. Så hvis der er nogen her derude, der kører Decons og har sådan nogen her og har fået det til at virke, så må I meget gerne lige skrive til mig, hvordan I har fået den koblet på. For jeg kunne virkelig godt tænke mig at slippe for Homeys eget Zigbee-netværk. Hvis vi lige kigger på installationen i Homey, så er den ganske simpel. Trykker på plusset, New Device, skriver Friend, vælger Smoke Alarm, trykker Connect. Og når man så gør det her, så det står også her, hold reset-knappen ned i 15 sekunder, indtil den blinker, og så have lidt tålmodighed, og så dukker den op. Mere simpelt kunne det simpelthen ikke være. Hvis man kigger på manualen, så står der godt nok her, at den står i searching mode, lige så snart man flår den der strip ud. Det var ikke godt nok, i hvert fald ikke for den her, så jeg blev nødt til rent faktisk at gøre, som der stod i Homey-guiden, og rent faktisk holde reset-knappen nede og reset den, ligesom der står heroppe under resetting. Jeg har så tilføjet den her på Claras værelse, og den viser temperaturen derinde, og selvfølgelig om der er røg. Hvis vi så lige kigger på det flow, jeg har lavet til her, så har jeg skrevet her, at hvis røgalarmen bliver aktiveret, så skal den tænde lyset i hele huset. Den skal starte de 2 sirener fra alarmen, og den skal sende os en besked om, at der er røg inde på Claras værelse. Og de her ting gør jeg selvfølgelig for, at vi har lys til at se at komme ud, hvis det brænder, og ydermere, selvom at selve røgalarmen er høj ned i den anden ende, så er det jo ikke sikkert, hvis døren er lukket hele vejen igennem huset, at vi kan høre den ned hos os. Men vi kan i hvert fald høre de her 2 sirener fra alarmsystemet. Det var egentlig alt, hvad jeg havde for den her lille video. Som altid, ris, ros, spørgsmål osv. ned i kommentarsporet eller på Discord, og ellers så ses vi bare i en anden video. Hej hej!